design, det er sådan nogle fag, hvor man kan udfolde sig kreativt og lave nogle ting, som man har lyst til at lave, og være med i den der proces. Man syr tøj og tasker og forskellige ting, og smykker og glaskunst. Vi laver også en masse forskellige ting i glas. Det synes jeg er meget spændende. Til julefesten, hvor de syr de der gallerkjoler og skal have den på, og altså den der glæde, eleverne har. Den lærer, vi har, hun er også rigtig, rigtig kreativ. Man kan købe noget i genbrug, man kan sy det om, eller man kan tage nogle cykelslanger og sy en taske. Altså at det kan være i alle mulige andre forskellige materialer. At det ikke behøver at være det sidste nye, for det kan være helt vildt fantastisk sejt at tage på. Det er jo vigtigt, at man i et kreativt fag, at man hygger sig og slapper af og får lavet noget, men også har det godt med hinanden.